Det ideologiske Gudum. I mere end 100 år var Gudums sogns befolkning delt op i 2 grupper, bestemt af ideologiske holdninger, Indre Mission og grundtvigianismen. Gudum var måske det sogn, hvor opdelingen var allerskarpest. Når det kom dertil, var en væsentlig grund Indre Missions organiserede indsats for at ansætte præster med den rette indstilling. Det lykkedes mange steder i det vestjyske. I Gudum i 1895. Det var ikke udtryk for et flertal i sognemenigheden, men derimod udemokratisk magtmisbrug fra højre rigsdagsmanden Åberg fra Mjølborg, som gik missionærernes ærende i kultusministeriet, hvor præster blev udpeget. Og det var altså enestående i Gudum. I Bøvling fik de på den måde en indre missionsk præst, selvom 90% af menigheden ønskede en anden. Den sag førte i øvrigt til oprettelse af egnens første valgmenighed i 1875. Også Gudum-folk kørte derom til gudstjeneste. Det var cirka 35 kilometer i hestevogn, så de har godt nok været stærke i troen. 1883 så byggede man en valgmenighedskirke i Lemvig. I 1898 der opførtes missionshus i Gudum. Det så grundtvigianerne nok som en provokation, og for at miste terræn, så byggede de så året efter forsamlingshuset. Selv og landbrugsområdet slog ideologien igennem. Der var blevet etableret et fælles andelsmejeri i 1887, men i 1903 der byggede missionsfolkene eget mejeri. En ønskede simpelthen af at levere mælk om søndagen. Folkeskolen i Gudum var efterhånden blevet stærkt præget af Indre Mission, så i 1902 blev der etableret friskole, beliggende tæt ved forsamlingshuset. Når der var sognerådsvalg, spillede de politiske partier ingen rolle. Her stod valget mellem listen fra Indre Mission på den ene side, og de andre lister på den anden. Disse lister havde forskellige betegnelser som brugsforeningslisten, remonstrantlisten, husmandslisten, men der var ingen, der var i tvivl om, hvor listerne hørte hjemme. Der var dog også plads til lidt humor ind imellem. Ved et vækkelsesmøde i 40'erne, der havde missionsfolkene ihærdigt forsøgt at få en grundtvigiansk husmandspar ind i folden. Det ville ret lykkes, og til sidst så udbrød en af kvinderne: "Jamen, vel du da slet ikke med i himmel, Ingeborg?" Og svaret lød: "Jo, og vel da, men jeg tøvs da det er blevet for sille i jagten." Men nu til dags er skellene heldigvis udjævnet. Missionshus og forsamlingshus er nedrevet, og alle gudumborgere er flyttet under samme tag i sognehuset, som er den tidligere folkeskole.